Næs, det er fredag. Spillerne har fri i weekenden. I har lige haft en træning, hvor de fik lidt tæsk af Heather Fischer til sidst. I har været i gang godt 14 dage. Hvordan ser det ud? Det ser godt ud. De havde en hård dag i dag, og så har de fået to velfortjente fridage nu her hen over weekenden. De har arbejdet ekstremt hårdt og koncentreret i 16 dage nu, spillerne. Både i kampen i Leverkusen, men også i de træningspas, vi har haft. Så fortjent fri weekend, og som det ser ud nu, så den eneste lille skade, vi har fået med på vejen, det er Kutcher, der er vores fod, men han skulle være klar igen for mandag. Så alle er fit for fight som udgangspunkt, ud over de skader, som vi havde før jul. Og corner, som I har måske skulle dosere lidt og så videre, hørte jeg også lige sige, at nu var han ved at være der? Jamen corner, han bliver faktisk ikke doseret. Han er ikke blevet doseret sådan rigtigt den her uge. Han vil gerne træne, så det er vel også et positivt tegn. Men med det udgangspunkt, du fortæller om her, og lige præcis en måned til første kamp i Silkeborg, 5 træningskampe inden, det virker umiddelbart optimalt, hvis I kan holde jer fri af skader i de der 5 kampe? Ja, det er jo selvfølgelig altid svært i en opstart, og man kan også blive ramt af lidt uheld. Vi kan jo ikke gøre noget ved, hvis en af modstanderne sparker over bolden og ind på en fod. Så vi må tage det, som det kommer. Men lige nu er vi optimistiske, ligesom vi også var for 2 måneder siden i Aarhus. Vi arbejder hårdt for at blive bedre som hold, og spillerne arbejder hårdt for at blive bedre på deres individuelle niveau. Så so far, so good. I har... fuck, nu tabte jeg tråden. Hvad fanden var det, jeg skulle spørge om? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg heller ikke. Det er først fejl i år, jo. Ja, det er tæt på. Ja. Så lad mig lige spørge om noget andet her. Næs, det er jo ingen hemmelighed, at VK er i England, og den er ikke på plads, og det spørger jeg dig ikke om, men jeg går og siger til alle, der gider høre på det, at det holdbillede, jeg tog i Sevilla, med 6 teenager og en moderami, også af egen avl. Det er en game changer for FC København. Det er jo noget, der er sket sådan, det har været en ongoing ting, men fra du rejste ud til du kom tilbage, der er der sket noget. Er du enig i, at der er sket at det er en game changer? Ja, men det kommer jo lidt an på, hvor du sætter game changeren henne, fordi du kan også sige, at et eller andet sted, så er det også unfair ikke at og anerkende, at der også er blevet lavet et stykke arbejde for 1 år siden, 2 år siden, 4 år siden, 6 år siden, i forhold til det, vi så høster frugterne af nu. Fordi jeg synes egentlig, vi har lavet et rigtig godt stykke struktureret talentarbejde i en del år i FC København. Men det er klart, at kan man sige, startopstillingen dernede, som så også var helt ekstrem, har måske gjort, at der er nogle rigtig store klubber, der har fået øjnene op for i endnu højere grad, at de spillere, vi har, de er som udgangspunkt på et lidt højere niveau, inden de skifter nu. Det vil jeg gerne understrege. Jeg er fuldstændig enig. Jeg plejer jo at sige til Miu, at det var ham, der startede det, da han blev hævet ind af CV til at starte akademiet. Så jeg er helt enig. Det er en lang proces. Hvilken udfordring giver det... Giver det jer i forhold til nu at kunne holde på de unge? Altså, de bliver viftet om større beløb. I bliver også viftet om større beløb, og sikkert også tidligere end før. Jamen, jeg ved ikke, om jeg synes, det er... Jeg synes ikke, det er en negativ udfordring. Altså, vi skal jo kigge på samme måde. Altså, hvad er det bedste for FC København? Og derefter, hvad er det bedste for den enkelte spiller? Fordi vi ved jo godt, at der er mange af de spillere, vi har, som vi kun har til låns, fordi de skal ud i den store verden en dag, men for at de kan komme ud i den store verden en dag og spille på højst mulig niveau, jamen så skal de satanede også præstere i FC København i den periode, de er, og det er der heldigvis mange af dem, der gør. Og nu ved jeg, hvad det var, jeg tabte tråden på før. Spilleren har fri weekenden. Vi er i transfervinduet, der er under 2 uger til det lukker. Har Næs og PC også fri? Nej, vi er jo... Altså, jeg kom fra parken i dag, hvor vi får PC og jeg og Andreas Hinse, vi havde et møde sammen på en team, så dialogen er tæt mellem mig og PC, og den er jo også tæt mellem mig, PC, resten af staben og scouting-afdelingen, så vi holder
vi holder snuden lige i sporet, som man siger i Jylland. Der har jeg jo været halvandet år. Og tager det, som det kommer. Kigger på det, der er. Og kigger på i forhold til de scenarier med spillere, både ud og ind. Men som jeg har sagt 800 gange nu, så har jeg oprigtig tillid til den gruppe af spillere, der, eller det core af spillere, som der er hos os lige nu. Men I holder linjen varm? Linjen er altid varm. Den er i hvert fald åben. God weekend. Ja, tak. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.